og velkommen til den her video. Jeg har været så heldig i dag at få sponsoreret noget tøj fra Chiquelle. Så her på videoen vil jeg lige vise jer det her lækre tøj, jeg har fået sponsoreret. Og så har jeg en rabatkode til jer i slutningen af videoen. Så følg endelig med på den her video. Som I kan se her, så har jeg fået sponsoreret noget rigtig lækkert tøj fra Chiquelle. Og ja, det ser sådan her ud. Og sådan staver man til Chiquelle. Og den her ser også lækker ud. Den ligner lidt den, jeg har på. Den er også Chiquelle. Og sikkert nogle bukser her. Så jeg tror, jeg vil starte med at åbne denne her. Så vil jeg se, hvad denne her er for en. Så skal jeg bare lige have den ud af posen. Åh, den er flot i den her grønne farve. Wow! Den er jeg vild med. Og så den her V-hals. Wow, den er flot. Jeg kan rigtig godt lide det her, den her grønne farve. Den er altså flot. Så er der også denne her. Den minder lidt om den her, jeg er på. Den er faktisk også for Chiquelle, den her hvide striktrøje. Lad os se, hvad det er. Om jeg har fået en til man til, eller hvad det her er for. Men den er jo så lækker, jeg elsker det at strikke. Nej, det er ikke en cardigan, det er faktisk en bluse. Ej, hvad den fed. Og så til et par koppebukser. Ej, hvad den fed. Den er altså flot. Jeg er helt vild med mønstret også. Jeg elsker sådan noget strik, sådan en efterårsdag og sådan nogle kopperbukser til. Super fed. Så er der den her brune en. Rigtig flot, brun, varm farve. Og den går ned i sådan en V-hals. Jeg er ret vild med V-hals for tiden. Så det passer mig simpelthen så fint, at der er V-hals. Det synes jeg er så flot. Og så elsker jeg bare sådan en brun base farve her. Sådan varm efterårsfarve. Og så har jeg også fået nogle bukser her, tror jeg. Altid lækkert med sådan lidt slapper bukser. Sådan lidt jogging-agtige bukser, der ikke strammer om maven. Og Chiquelles kvalitet er jo bare altid super god. Så jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer tøjet på. Så jeg vil prøve det her nu. Og her kan I så se mig i min første hvide bluse, strikbluse her fra Chiquelle. Jeg synes faktisk, den er super fed og smart. Så det kunne sagtens blive min yndlingstrøje, den her. Jeg synes simpelthen, den er så flot. Og ja. Den kan som sagt købes på Chiquelle, og rabatkoden kommer jo i slutningen af videoen, så bliv ved at se med. Det kunne jo være, at I blev inspireret til at købe en lækker efterårssvitters. Og den er super blød, den her, så det er lige sagen. Så er der den her super lækre. Er den grøn? Altså ikke rigtig grøn, men den er sådan, hvad hedder sådan farvegrøn? Pistachegrøn måske, men den er så flot. Og jeg kan rigtig godt lide den måde, den går ned her, så man ser lidt af kavalergangen. Det synes jeg overhovedet ikke gør noget, tværtimod. Så fremhæver det sådan ens feminine sider, så super fed. Og rigtig flot i farven, og jeg elsker bare den her bluse. Jeg synes, den er det flot, og den tror jeg kommer til at gå rigtig meget med. Og Chiquelle er jo et af Nordens og Sveriges største online fashion brand, også nu i Danmark. Så hvis I går ind på chiquelle.dk, kan I købe Chiquelle-tøj derinde. Og der er 1-3 deres levering. Så, og I får rabatkoden her i slutningen af videoen. Så flot. Så er der denne her brune striktrøje, som også er super smart og flot. Og som sagt er jeg helt vild med det der med, at man kan få dem, så man kan se lidt af kalvalergangen. Jeg synes bare, det gør det enormt feminint og flot. Så den kan også købes på Chiquelle. Så kommer jeg lige gående her igen og viser jer de her flotte lyserøde bukser, som er fra Chiquelle. Og jeg har stadig blusen på fra Chiquelle, men jeg kan lige prøve at gå udenfor, så kan man måske bedre se bukserne. Super fede bukser. De er simpelthen bare så smarte. Her kan I måske bedre se de her super smarte lyserøde bukser. De er så behagelige på. Så ja. Og jeg har en rabatkode til jer, som jeg viser jer lige om lidt. Jeg kan lige prøve at vise jer de her rigtig lækre lyserøde joggingbukser, jeg også modtog fra Chiquelle, når jeg sidder sådan her.
Så kan I måske bedre se dem. De er bare så lækre. Så er der sådan noget snor her. Og totalt slapper søndag. Så jeg finder lidt rabatkoden til jer, og så går endelig ind og shop løs på Chiquelle. Jeg elsker deres tøj. Og de har meget mere, end jeg har set her. De har både make-up og jakker, de flotteste vinterjakker, make-up og badetøj, og jeg ved ikke hvad. Jeg elsker Chiquelle, og det er så kvalitetstøj. Så jeg giver lige min rabatkode, så ser lige med her til sidst. Nu vil jeg bare her til sidst lige vise jer rabatkoden, og så går endelig ind og shop løs. Det er den fedeste butik. Bare vent til I ser den. Men nu kommer rabatkoden. Her har I rabatkoden. Rabatkoden er Susanne med store bogstaver. Og der er 20% rabat, og det gælder i 5 dage fra videoen er udgivet. Susanne med store bogstaver skriver I rabatkoden inde på chiquelle.dk, så får I 20% rabat på alt derinde, og det gælder i 5 dage fra videoen er udgivet. Og her kan I se Chiquelle. Vi skriver bare chiquelle.dk. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, jeg kunne inspirere med det her lækre, lækre tøj. Jeg er selv helt vild med det. Så tak, fordi I så med, og gå endelig ind og shoppe løs.